TISA bidrager med hurtige tal. Vi har det hurtige overblik. Vi har elektronisk timeregistrering, som kommer ind i TISA, og maks en halv dag gammel. Vi har fakturer og indscanning, som kommer ind i TISA. Så vi har overblik konstant. Vi er mere nu på forkant med virkeligheden, end vi har været tidligere, fordi at vi kan se ting, før det egentlig sker, og de budgetter, vi får ind nu, de er fuldstændig ajour. TISA er et simpelt og let og brugervenligt system, som bidrager til, at vi altid har overblik over vores økonomi på alle vores byggesager. Det giver ro i maven for os alle. Der er ingen tastefejl, der er ikke regneark, der skal køres sammen. Jeg kan stort set se alt, hvad der mangler af aftalesedler og bilag. Som ledelse giver det godt overblik på tværs af sagerne, og en sikkerhed og tryghed for, at tingene bliver gjort på samme måde hos de enkelte entreprischefer og byggeledere. Og frem for alt, så kan man følge fakturaflowet hele vejen igennem i sin økonomistyring. Det er præcis, hvad vi laver, hvad vi tjener på hver arbejder, og hvis der kommer noget ekstra, som skal med i en prognose, så vil vi også det godt med det samme. Vi har sparet os og vil komme til at spare os på sigt rigtig mange arbejdstimer. TISA er et rigtig godt styringsprogram, og de er med til at give overblik over aftalesedler mellem os og underentreprenører og os og bygherrer. Nu får vi en større ensartethed i rapporteringen, og vi får også mulighed for både bogholderi og afdelingsledere og kan gå ind i projekterne og bedre gennemskue økonomien, og det er ens i alle sager. Det er simpelt og let at anvende, og vi er altid 100% opdateret. Vi har aldrig afsluttet vores årsafslutning så hurtigt som efter implementeringen af TISA.